Barcelona mod Roma, det andet spansk-italienske opgør her i Champions League-kvartfinalerne. De mødtes for et par år siden. Der blev det 6-1 til Barcelona på hjemmebane. Jeg ved ikke, om vi får lige så en underholdende målrig kamp denne her gang. Barcelona har jo ikke scoret så meget her i foråret. Det har vi jo været inde på en del gange. Og prøvet at spille mod den der mållinje og faktisk med succes og vundet penge på det her. Ja, og hvad vi har indtil videre, vundet så mange, så jeg synes, at vi skal... Så vi tør godt bruge lidt af overskud. Ja, lige præcis. Jeg har i hvert fald noget af overskud for det til at prøve lykken igen på det. På det scenarie, der hedder under tre mål, det vil sige, falder der tre scoringer, indskud i retur. Hvis ikke, hvis der falder færre end tre, så i Italien stående odds 2-15. Roma, de har spillet en cirkuskamp mod Chelsea i den her sæson i Champions League. Den sluttede 3-3. Men det er altså også den eneste af deres eneste 14 Champions League-kamp, som havde mere end tre mål. Og man noterer sig, at de havde jo to opgør mod Atletico Madrid i gruppespillet, som sluttede 0-0 og 0-2. Barca har spillet 1-1 og 1-0 mod Atletico i den her sæson. Og jeg forestiller mig, at det bliver en kamp på lignende præmisser. Kun en af Barcas seneste 10 Champions League-kampe havde mere end tre mål. Det var hjemme mod Olympiakos. Roma er på et andet niveau end Olympiakos. Så under tre mål. Ja. Jeg har også siddet og kigget på de der lidt smalle Barcelona-sejre. Jeg er ret sikker på, at de nok skal få et godt udgangspunkt og vinde kampen. Jeg tror ikke, Roma vil risikere alt for meget, så vi prøver sådan at forsvare det, de nu kan. Vi har mange gange set sådan 2-0-sejre til Barcelona i denne sæson. Det har vi snart set en del gange også, selvom de kommer tidligt foran. Så jeg lader mig friste af et handicap-kryds. Roma-føring 2-0, men altså spiller krydset. Odds 4 på Barcelona med præcis 2. Frisk spil. Det er frisk spil. Så er der lidt... Så skal vi selvfølgelig ikke håbe på at stå 210 minutter, så skal man sidde med lidt våde håndflader der. Men ja, det er mit spil. Barca vinder med præcis 2, og du siger højst 3 mål, jamen, så bliver det jo en 2-0-sejr til Barcelona.